Britt. Tak for fortællingen om den her etiopiske hofmand. Og der er jo det ved den etiopiske hofmand, jeg ved ikke om I lader mærke til det, men han blev døbt, ja, det har vi talt om, og han blev døbt i vand. Og nu kunne jeg egentlig godt tænke mig, at vi snakker lidt om vandet. Og Berit, hvad tænker du egentlig på, når du tænker på vand? Ja, vand. Altså det første, jeg lige tænker på, det er jo vores flotte jordklode. Den er jo blå. Vi kalder den den blå planet, fordi der er så meget vand på den. Og vi har jo brug for vand for mennesker, planter og dyr kan spire. Eller planterne kan spire i hvert fald. Hvad tænker du på? Jamen jeg tror, jeg vil fortsætte der hvor du sagde noget, nemlig. Fordi jeg tænker også på vandet. Det er jo sådan, at når jordkloden er blå, ikke, og så er det jo simpelthen fordi, at der er så meget vand. Og nede i havet, der ser vi jo kun overfladen, men dernede i, der er der jo masser af liv. Der er jo planter, og der er dyr, og der er fisk. Jeg kan faktisk godt lide at spise fisk. Men jeg tænker faktisk også på noget andet. Jeg ved ikke, Berit, har du været ude at bade her i sommer? Ja, det har jeg. Var det koldt? Jo, det var koldt. Og jeg bader et sted, hvor det var lidt varmt. Lidt senere på sommeren. Altså her i sommer, der fik jeg købt mig et par nye badeshorts. Har du dem på? Jeg prøvede dem i hvert fald i forretningen. Men lige da jeg havde ferie, der var det altså hundekoldt, og dem af min familie, som sidder hernede også, de ved godt, at det skal nærmest sådan boble lidt i vandkanten, før jeg går ud. Men hvis det er sådan, at det er rigtig varmt, så er det jo faktisk rigtig, rigtig sjovt at være ude i vandet og bare lege og bygge sandslotte og alt det der. Så fantastisk, at Gud har givet os også vandet, som man kan lege i. Mm. Men jeg ved ikke, altså, jeg kommer også lige til at tænke på, at nogle gange så er vand altså også bare mega træls. Nogle gange så bliver det sådan helt mørkt. Og så ved man bare, nej, man har hængt vasketøj ud, eller man har de forkerte sko på, eller man har glemt paraplyen, fordi lige om lidt så står det bare ned i stænger. Og så kan man godt blive sådan lidt i dårligt humør. Og det er altså træls. Men alligevel, så må vi jo tænke på, at landmanden har jo sået korn ud på marken, og når det får vand og lys og varme, jamen, så begynder kornet at spire. Og vi holder jo høstgudstjeneste i dag for at fejre, at landmanden har fået sin høst i hus. Ja, det er jo ikke bare kun kornet, men Nu kan I ikke se det deropfra, men hernede i den her fine høstvogn, som spejderen har lavet, der er der jo alt muligt gode sager. Altså, der er gulerødder, og der er tomater, og der er løg, og jeg ved ikke hvad. Og det er jo alt sammen, fordi at det har fået nok med vand, at det kunne gro. Så vandet har jo givet liv til alt det der på marken, og alt det der er rundt omkring, folk har høstet. Mm. Det er fantastisk. Ja, den er virkelig flot. Det er det. Ja. Ja, men vand, hvad tænker vi mere på, når vi tænker på mand? Ja, vi tænker vel på... Jo, nu ved jeg det. Ja. Se, vi tænker også på, at vi har brug for vand. Altså, vi kan ikke leve uden vand. Hvis vi ikke får vand, så dør vi. Og man kan næsten mærke, hvordan vandet giver en livet. Hvis man sådan en dag har været udenfor hele dagen, eller man har spillet fodbold, eller man har knoklet afsted, og så bare at drikke noget vand, så er det som om, at det giver en livet igen. Ja, og nu sidder jeg lige og tænker på, at jeg var lige ude før, og så var jeg ude og spritte hænderne af. Ja. Man spritter og spritter og spritter og spritter, men altså vand, hvor er det dejligt, at vi kan vaske hænder, at vi kan gå i bad. Prøv lige at forestille sig at skulle spritte sig selv ind fra øverst til nederst på. Vi kan simpelthen gå i bad og få vasket os rene. Rene i vand, hvor er det skønt. Så vandet kan også vaske os rene. Ja. Men så tænker jeg også på ham... den etiopiske hofmand, som du fortalte om der. Måske ser han ud ligesom på billedet her. Han var fra Etiopien, det er et land i Afrika, så han var nok mørk, ikke? Og at han blev døbt i vand. Altså at Jesus, da han ligesom sagde til sine venner, at nu skal I gå ud i hele verden og gøre dem til mine venner, til mine disciple, så skal I døbe dem. Og så skal han bruge det der vand, som vi kender som det, der giver os livet. Og jeg tror ikke, det er fortalt tilfældigt, at det er vandet, det ligesom giver os liv. Og vi døber faktisk også folk i dag, jo. Mm. Altså ved den gudstjeneste, der skal være om lidt, den næste gudstjeneste, der skal døbe to børn. Og det er faktisk ikke altid børn, vi døber her. Næste søndag skal jeg døbe to voksne. Og så kommer de til hos Gud og får livet fra ham. Ja. Mm. Yeah.
Jeg sidder lige og tænker på vandet i døbefonten. Altså, er der faktisk ikke lige noget her, men der er nok til næste gudstjeneste. Men sådan noget vand, det er jo helt stille. Men vand er jo også farligt. Man kan jo faktisk drukne i vand. Altså, tænker lige på den fortælling fra Bibelen. Beretning om Jesus, som går på vandet. Fordi disciplene, de er ude at sejle i en båd. De er så bange. De tror, de skal dø. Så kommer han ud på vandet i stormen og vind, og så går han op i båden, og så får han bare vandet og stormen til at lægge sig. Han viser, ja, han viser her jo, at han har magt over døden. Ja. Jeg tænker også på et sted, hvor Jesus siger sådan, han siger, jeg er livets vand. Jeg kan vide, hvad han tænker, når han tænker, hvad han mener. Jeg er livets vand. Måske tænker han på, at ligesom det vand, vi drikker, det giver os livet. Sådan er han den, der giver os livet hos Gud. Og jeg tænker også, at det med det vand, Jesus giver os, det er ligesom det, som I ser op på billedet her, det er faktisk sådan en kilde, hvor der kommer vand op ned fra jorden. Og sådan en kilde, den bliver bare ved og ved. Den har været der for 1000 år siden, og den er der igen om 1000 år. Den bliver ved og ved at give vand. Og det er sådan, at det Jesus vil give os det, der begynder i dåben, men det bliver ved og ved gennem hele livet. Ja, det er nok til det evige liv. Det er jo fantastisk. Ja, han bliver ved og ved. Altså, der er virkelig meget at være taknemmelig for og glad over. Jeg prøver at se det billede, der kommer op nu af et barn, der bare står sådan her. Børn, de er bare fantastiske til at være taknemmelige og til at bare at tage imod. Prøv at tænk på alt det, som de får og som vi får. Sådan en dag til høstgudstjeneste, så har vi virkelig meget at takke for. Vandet giver os så meget. Det er nemlig rigtigt. Og lige nu, der tænker jeg faktisk, at I skal til at overveje lidt eller drøfte med hinanden. Der hvor I er, lige sidder i den familie, sidder I dem, I sidder sammen med, eller også bare tænke for jer selv, hvis I sidder alene. Altså, hvad synes I, der er at takke Gud for, når I tænker på vandet? Både det vand, vi drikker, og det vand, som er i dåben, og Jesus som livets vand. Så prøv lige at tænke lidt over det, og imens så spiller Lars lige så stille. Så det bruger vi lige lidt tid på, at I kan snakke om i familierne.